Dag. Vores gruppe er Mark, Jeppe og Mathias. Og vi har valgt eventyret om Årtusind skrevet af H.C. Andersen. Igennem vores fremlægning her har vi tænkt os at komme ind først og fremmest ind på, hvad selve eventyret det handler om, hvordan det er bygget op, og hvor det er fra, hvornår det er fra. Derefter vil vi komme ind på en kort biografi om H.C. Andersen, i tilfælde af, at I ikke lige ved, hvem han er. Derefter har vi nogle specielle temaer i selve eventyret, som der skal læses lidt mellem linjerne, som vi har lagt mærke til. Og til sidst så vil vi komme ind på en analyse og en fortolkning af denne historie her med både hvordan H.C. Andersen ser på unge, hvordan han ser på ideologien og diverse. Første omgang, selve eventyret det er skrevet af H.C. Andersen. Det er fra 1858, og hvilket er en noget form for science fiction og lidt uregelmæssig form for måde, at han skriver et eventyr på her. Da mange af tingene det handler om fremtiden, og det er næsten ren skær science fiction i forhold til den tid, de egentlig lever i, og mange af de ting, han forudser, kommer faktisk til live senere. Som sagt, det handler om fremtiden, og det handler meget om at rejse. Det handler om nogle unge, som tager rundt i Europa og bruger moderne transportmidler i fremtiden. Men det vil vi komme ind på senere i vores analyse. Første omgang vil Jeppe forklare lidt om H.C. Andersen. H.C. Andersen blev født i 1805, den 2. august, den 2. april, og han blev en af Danmarks største forfattere i guldalderen, og romantismen var han meget inspireret af og brugte meget tid på at skrive i. Han brugte også en rigtig stor del af hans tid på at rejse rundt i Europa. I løbet af hans 70 år brugte han næsten 15 år på at rejse rundt. Desuden har han taget uddannelse fra Københavns Universitet. I en alder af 25. Ja, så vil jeg prøve at gå videre. Ja, og jeg bliver så valgt at tage det særlige tema, hvor vi kommer ind under vi starter med den teknologiske beundring, eller teknologiske begejstring, der er i selve teksten. Og der er en lidt stor beundring for fremtidens teknologi i det her. Og H.C. Andersen har en meget kreativ tankegang omkring det her emne. Og han kommer ind på nogle teknologier, som vi faktisk efter lidt en smule research fandt ud af, at er 100-200 år før eller efter hans tid. Og det er meget sjovt at tænke på. Han kommer ind på nogle ting som luftskib og jernbaner og ting og sager, og det kommer vi ind på senere. Så er der noget, der sat samfundskritik på, det er, at han kritiserer meget, eller ikke, jeg vil ikke sige, at det er en dårlig kritisering, men mere en konstruktiv kritisering af de unge amerikanere og det amerikanske samfund. Så betragtet med, at det amerikanske samfund, det er en udvidelse af Europa, kan man sige, det er britiske kolonier, der er valgt op i selvstændige. Men han prøver at tage sig som fremtiden, og så prøver at få at vise dem, at de kan rejse rundt over i Europa. Så er der religionskritik, og der vidste jeg ikke helt meget, jeg skulle slå til. Men jeg valgte at sige, at den her form for tankegang med teknologi og fremtid osv., og det skal gå meget gennem videnskab, det er en meget stor, hvad man kalder tabu for den katolske religion, fordi de tænker mere på, at hvis det er noget, som paven han siger, at Gud ikke vil have, jamen så skal det ikke være der, fordi de er meget inden for, at det er Gud, der har skabt det, og det videnskaben, den følger ikke med i det her. Og så vil vi gå videre til næste. Mange tak. Yes. I vores analyseoptøjning af vores 2 første punkter ud af 4, der har vi i første omgang
hvor vi fik til opgave at opdele vores eventyr i afsnit og give dem nogle overskrifter. Vi har ikke et eksempel her, men historien går meget hen over 8 dage. Hvor at hver dag er et helt nyt land, de er kommet til. De bruger transporten rundt i Europa til at komme hurtigt derhen og opleve nogle ting, og så derefter hurtigt videre til det næste land. Blandt andet England, Frankrig, Spanien og Italien er nævnt igennem det her. Og det er sådan, når vi har opbygget selve historien på den her måde, og så givet dem overskrifter som det 1, det 2, det 3, for så derefter hvilket land det er i. Vores andet punkt, det er, hvordan beskriver H.C. Andersen Europa. Og i første omgang, når de kommer til et bestemt land, så er noget af det første, han nævner, det er de kendte personer, som der er kendt fra netop det her land her, med hvad de har gjort for deres land, og hvad de har opdaget. For eksempel Columbus for Portugal. Og så selvfølgelig deres varemærker, hvad de er kendt for, hvilke ruiner de har haft, og hvordan deres byer i hele tiden er bygget op. Og så til sidst så siger de nogle seværdigheder, som man kan prøve, og hvordan folk de opfatter hinanden, og hvordan det hele kulturen er der omkring. Og så har vi vores tredje punkt, som Jeppe han kommer ind på. Det syn, som de unge amerikanere har på Europa, er meget åbent. De er glade for at komme hen til deres fædresland, se hvor egentlig er de selv kommer fra. De kommer til fædrelandsland, minderne og fantasiens dejlige land, Europa. Og de viser også, at de kan sætte en tvivl ved, hvad det er, der egentlig står fremme i Europa. Det viser de i teksten ved Peterskirken, hvor der står en rest af en mur, hvor man tvivler på dens ægthed. Desuden kan det nævnes, at de er en smule, måske lidt selvglade for det de har nået at lave på de 8 dage, ved at de i teksten siger, at de har rejst igennem Europa på 8 dage. Og det viser jo bare, at det er de unge, der styrer landet, og det er dem, der kommer til at styre fremtiden og komme med de nye ting.